Mit navn er Bjarne Brynck, og jeg har været selvstændig underviser i 17 år, hvor jeg har rejst jorden rundt og undervist blandt andet for en tysk kunde, der har 150 kontorer i 90 lande. Ligesom mange andre undervisere som mig, så blev jeg ramt af pandemien, og i 2020, der forsvandt på 3 dage al min undervisning et helt år frem. Så var jeg så heldig at møde Thomas Fechtenburg, og det var nok mit bedste kaffemøde nogensinde, fordi jeg havde godt set, Thomas han havde hjulpet nogle af mine venner til at lave et lille webinarstudie, og det synes jeg så spændende ud, men også lidt skræmmende, fordi jeg var jo super analog i mit måde at undervise på. Så da jeg kontaktede Thomas, var jeg jo lidt nervøs, fordi han havde jo også slået sig op som professionel nørd, og jeg kunne godt se på de videoer på LinkedIn, at det var godt nok en viden i en magiterning på et teknisk niveau, jeg ikke kunne matche, men jeg mødte det mest generøse menneske, der kunne gøre mig tryg og rolig, og så gav jeg Thomas en lille udfordring på det første kaffemøde, fordi et benspænd, der skulle være til et webinarstudie, det var, at mit flipchart, det skulle bare være med. Så det kaffemøde, det udviklede sig til, at Thomas faktisk kiggede på, hvordan var jeg som person, hvordan er jeg som underviser. Jamen, Thomas tog der med ud og så, hvordan jeg underviste. Så den rådgivning, jeg fik, den var simpelthen så personlig på mig, og så tryg. Og lige så snart han kunne se, at nu blev det vist lidt for meget for Bjarne, jamen så tog vi et skridt ad gangen. Jamen i dag er jeg kendt som virtual DJ. Det lyder måske lidt spøjst. Jeg synes også, det er måske et stort ord, men jeg har faktisk et studie, vil jeg hellere kalde det et virtuelt cockpit, som jeg arbejder med hver dag. Så ikke noget med at komme ind i et studie eller være bange for det. Og det har vi bygget op skridt for skridt, således jeg var tryg. Jeg har været så heldig at have Thomas ved min side til hele tiden lige at tage næste skridt. Og for det ikke skal være løgn, nu går vi videre, fordi noget jeg også har været lidt nervøs for, det var at lave videotutorials. Så Thomas har hver gang, jeg ligesom siger, nu er jeg klar til det næste, så har han taget mig i hånden og gjort mig tryg ved det næste. Og når sådan et samarbejde udvikles, jamen så har Thomas endda været med i min fritid, og vi laver noget frivilligt arbejde, noget velgørenhedsarbejde for Team Rynkeby, hvor vi bruger mit studie også til at komme ud i verden og gøre en forskel for kræftramte børn. Så en rådgivning, der udvikler sig til et venskab, men hele tiden, hvor jeg både bliver udfordret og gjort tryg i mit virtuelle univers. Så det kaffemøde, jeg ligesom startede, jamen det gjorde mig tryg og udfordrede mig, og i dag, som sagt, så kan jeg undervise virtuelt, hybrid. Jeg kan tage ud i verden, og jeg synes, man skylder både sine kunder, miljøet og ikke mindst familien, og måske også tænke i digitale løsninger. For mig er webinarstudiet og mit virtuelle cockpit ikke bare en nødløsning, som opstod i corona. Det er simpelthen min fremtid, hvordan jeg gerne vil undervise. 3 gode råd gav Thomas mig, da vi startede, og det ene, det var lyd, Bjarne. Det vigtigste er, at kunderne de får en god lydoplevelse. Det næste var, tænk nu ikke så meget på de dyre kameraer, for jeg var lidt skræmt omkring prisen på det. Vi kunne faktisk nøjes med et mindre budget, hvis lyset var godt. Og mit tredje krav, det var, der skal liv i det her. Jeg vil gerne have personbjarne over skærmen. Så alle de her ting fik vi kombineret til en måde, jeg kan undervise og bevæge mig rundt, så det bliver personligt, det bliver mig. Så det er ikke et standardløsning, men virkelig en personlig løsning, som Thomas har guidet mig igennem, og han udfordrer mig stadigvæk. Så hvis du en dag får en opfordring til et kaffemøde på LinkedIn, så vil jeg anbefale at tage det med Thomas, så det er nok det bedste kaffemøde, jeg nogensinde har haft. Tak for besøget.